For få år siden var der fuld gang i produktionen her på Danmarks sidste skibsværft, Lindøe Værfttet. Men om 2 år slutter en stolt ære, og det er definitivt slut med at bygge store stålskibe i Danmark. Okay, hvad gør vi så, og hvordan kommer vi videre herfra? Dansk eksportforenings generalforsamling blev i år holdt på det snart forhenværende stålskibsværft. At mødet fandt sted på Lindø var ikke nogen tilfældighed. Værftet ved Odense Fjord skal fremover omdannes til et vækstcenter for grøn offshore energi. En udvikling, som Poul Nyrup har involveret sig i som formand for LORC, Lindø Offshore Renewables Center. Nogle af jer kunne måske her i begyndelsen tænke, hvorfor i alverden går ham Poul Nyrup ind i det? Fordi det er fremtiden. Fordi det nye industrieventyr for Danmark ligger der. Det er det hastigst voksende eksportmarked, du i et 10-årigt perspektiv kan få øje på. Ingen enkelt industri, ingen enkelt servicebranche vil stå over for en så stor vækst som på grøn offshore. Der har jo været økonomiske kriser mere end en gang før i tilværelsen. Og noget, som ikke er mit temperament, det er at sige, det er nok ærgerligt, vi har en økonomisk krise. Hvad skal vi dog gøre? Det bliver værre og værre. Det er ikke mit liv, og det er heller ikke jeres liv. Mit liv er at vende enhver sådan skræmmende perspektiv til noget nyt, noget spændende, noget udfordrende. Og jeg er fuldstændig overbevist om, at hvis der skulle være en overskrift over dansk erhvervsliv, det danske velfærdssamfund, produktion, job, så er der en overskrift, der hedder at ville det. Man skal starte med at tænke stort, tænke ambitiøst, men ikke tænke urealistisk. Man skal starte med at få hold på, hvad er det for en størrelsesorden, vores udfordring står overfor? Hvad er det for nogle muligheder, vi kan få fat i? Tænk dig at kunne lave en turnaround på et af de bedst fungerende værfter, der så af hensyn til konkurrencen fra Korea og alle mulige andre steder måtte lukke. Men tænk dig, at vi i stedet for en dyb pessimisme på Nordfyn kunne skabe en helt ny industri, en turnaround, hvor vi blev Nordeuropas mest dynamiske centrum for grøn vindteknologi og bølgeenergi. Det ville da være fantastisk. Poul Nyrup mener, at vi står på tærsklen til en grøn revolution. En udvikling, der kan have stor effekt på dansk erhverv og økonomi i det 21. århundrede. Vi taler om, at kommissionen skønner, at alene i det europæiske område, altså Østersøområdet, Nordsøen og Atlanterhavskysten ned til Middelhavet, der skal der i de kommende år bygges omkring 10.000 vindturbiner. Grøn vindkraft til havs offshore. De næste 10 år indebærer, at der skal investeres og produceres for over 50 milliarder kroner om året de næste 10 år. Hvordan ville kravene til dansk industri være, hvis vi ville insistere på at have en tredjedel eller halvdelen for eksempel af det marked? Vi er jo verdensklasseførende på land. Hvad ville der ske, hvis vi satte den samme ambition til vands? Ikke? Det vil indebære en produktion og eksport af størrelsesorden 25 milliarder kroner om året de næste 10 år. Altså ekstremt høje potentialer for dansk industri. Og hvis man så siger, okay, for at nå det, hvad skal der så til af udviklings-, af innovations- og af testaktiviteter her på Lindø, i Esbjerg, i Aalborg, Aarhus, over det hele, så begynder vi at få en sammenhængende strategi, hvor vi ved, hvad er det for et mål, vi realistisk sætter os, og hvilke konsekvenser får det for samfundet, for industrien, i alle led af kæden fra den tidlige forskning og innovation over til industrialisering og produktion. Og ifølge Nyrup er der flere mulige vækstområder for det danske erhvervsliv. Altså på den korte bane de næste 5-10 år kan jeg godt få øje på nogle drivkræfter inden for bioteknologi, og jeg kan også godt få øje på drivkræfter inden for den medicinske forskning. Men på den men på industribase produktionssiden, der ser jeg klart vindkraft og bølgeenergi som de dynamoer, der passer bedst ind i den nye dagsorden, der er sat omkring grøn vækst. Men en tidligere statsminister har selvfølgelig også en mening om tidens største politiske diskussionsemne, og et bud på, hvordan vi kan genoprette dansk økonomi og leve op til EU's konvergenskrav om nedbringelse af det offentlige underskud. Kommissionen skal have et modspil. Altså,
Det har alle de andre lande givet i kommissionen, når de melder ud, at nu skal Danmark gøre sådan og sådan. Altså det første, jeg vil gøre, det var at sige, okay, lad os nu lige få nogle fornuftige rammer for, hvor hurtigt vi skal rette op på vores offentlige finanser, så vi selv kan se, at det her det er realistisk. Det vil jeg først gå i gang med, og det tror jeg, man kan få. Det andet, jeg vil gå i gang med, det var, at jeg ville skabe en ordentlig strategi de næste 5, 6, 8 år. Ikke? En, som alle kan se sig selv i. Jeg vil skabe en investeringsplan, en aktivitetsplan, som er troværdig, som er gennemslagskraft, hvor alle har et ansvar, og alle har nogle pligter. Så det vil være det andet, jeg vil gøre. Og det tredje, jeg vil gøre, det var, jeg ville så, om man så må sige, sørge for, at regioner og kommuner og erhvervsliv i de enkelte områder har, igen, noget de står sammen om, noget de ved, hvad de skal løfte i fællesskab. Det vil være nogle af de 2-3 størrelser, jeg vil gå ind i. Jeg tror godt, man kan nå det, men jeg tror, at det vi skal hen til, det er, at alle borgere i Danmark har en mavefornemmelse af, at nu er der igen retning. Nu er der sådan en ambition for os. Nu ved vi, hvor vi skal hen. Og det er virkelig det psykologiske spændingsfelt, hvor engagementet foregår, hvor folk lige går den tand op i tempo og i engagement. Det er det, du skal skabe. Og skal danske eksportvirksomheder have succes og skabe vækst i krisetider, får de til slut følgende råd med på vejen. Jeg vil sige 2 ting. Det ene er kompensere på de fjernere markeder med, hvad I ikke kan få eksporteret på det nære europæiske marked endnu. Lad være at sætte jer ned og vent på, at det europæiske marked er tilstrækkeligt hurtigt op i gear. Men sørg for, at de fjerne markeder i Asien, i den fjernere del af hele Østeuropa, kompenseres for den lave vækst i Vesteuropa. Sådan at I er gearet til med det samme at tage jeres del af eksporten i det øjeblik Vesteuropa oppe i vækstniveau igen. Gode danske eksportvirksomheder skal altid sørge for, at markederne, når det dumper ned et sted, så er ved på kompenserende markeder. Det tror jeg er det ene råd, jeg vil give. Og det andet råd, jeg vil give, det har at gøre med ambitionen at tænke stort. Lindø er ikke fortid, det er fremtid.